lang tid har du gået til fægtning? Jeg har gået i omkring 8 måneder efterhånden. I dag der instruerer du dem, som er kommet her med Sport to Go. Er det første gang, I træner? Nej, det her det er anden gang, vi træner. Så der er nogen, der er ude, og nogen, der kommer her for første gang. Hvad går fægtning ud på? Jamen, det er jo meget en gentleman-sport, så det gælder meget om at være høflig, når man hilser. Men ellers så gælder det om at være aggressiv og få point på de rigtige tidspunkter. Hvornår træner I? Vi træner om mandagen på begynderholdet fra klokken 7 til klokken 9 om aftenen. Og ellers så er der om torsdagen, hvor de voksne og de mere øvrige, de går, de begynder også fra 7 til klokken 9. Og hvis man vil, så kan man blive til klokken 10. Vil du prøve at beskrive den floret, som I kæmper med? Ja. Det er klingen, der er herude. Herude der sidder den, man rammer med. Det er den, som man stikker ind i elvesten på modstanderen, den der får point. Den kan trykkes ind. Der skal bruges 500 gram for at trykke den ind. Og når man så gør det, så får man point. Heroppe sidder der en skål. Den beskytter hånden for ikke at blive ramt, fordi det gør ret ondt. Her er der sådan en stikker, som man sætter en ledning i, sådan at apparatet slår. Og så herovre, det kan mærke, at man får point. Grebet, det ser jo lidt anderledes ud, end man umiddelbart vil tro. Ja. Hvad er der specielt ved grebet? Det er sådan set for at støtte hånden, så man har bedst muligt hold på det. Når tommelfingeren ligger her, og de andre fire fingre ligger her, så støtter de op hele vejen rundt om, så man ikke taber. Er det første gang, du prøver fægtning? Nej. Hvor mange gange har du prøvet det? En gang. To gange. Hvordan kan det være, at du er begyndt til fægtning? Det er fordi, jeg godt kunne tænke mig at prøve lidt noget andet, i stedet for nogle boldspil og...